Mit navn er Frederik Muff. Jeg er rytter på Team Kolekvik, og det her det er historien om, hvordan jeg slog 2 danske rekorder. Man kan sige, hvad man vil, men jeg skal på en eller anden måde næste år finde en TT i regnvejr, og jeg får lov til at køre den her dragt her. Det synes jeg. Jeg synes virkelig, det kan noget at køre helt vildt. Jeg håber, det er en viser som på det side. Sidder den ikke som den skal, den her? Så går ud af det stryger. Ja, så som det skal. Men kan vi ikke prøve at indføre, at de bare skal være hvide? Selve udstyrsovervejelsen handler om at finde noget udstyr, som er hurtigst muligt ved en hastighed, der svarer til sådan noget 2, 53, 54 i timen. Fordi det var det, jeg vidste, jeg skulle køre på de lige strækninger for at slå begge rekorder. Så der har været en del udvikling, både kan man sige, med at vælge det rigtige udstyr på cyklen, vælge den rigtige gearing, vælge det rigtige tøj, også kan man sige, lægge den rigtige træning op til. Så der er ikke så meget, der har været tilfældigt. Det har været sådan rimelig planlagt det hele. Ja, det her det er den allerførste prototype, vi lavede til Frederik Muff, til en aerotest på cykelbanen. Altså, der er to ting, man skal til at passe sammen. Det ene, det er jo et materialevalg, og så skal man jo have et mønster på plads, så man får, hvad skal man sige, den rigtige pasform. Og pasform i den her sammenhæng, det er jo ikke bare pasform, fordi det handler jo ikke om at opnå størst mulig komfort, men det handler om at være mest aerodynamisk. Og der skal man simpelthen ind og kigge på det enkelte stof, hvornår det performer bedst i forhold til det, hvad skal man sige, hastighedsområde, der ligesom er target her. Den læring, vi får ud af at være en del af et rekordforsøg og være med i udviklingen helt fra start, jamen, når man jagter rekorder, så endevender man også hver enkelt lille bitte detalje. Og det giver en enorm stor viden om materialer og hvordan de performer i hvilke grader og vinkler og så videre. Altså, vi har valgt 2 materialer, som til henholdsvis underdel og overdel, som vi har indikationer på performer rigtig godt både ved højere hastigheder, men også har det, man vil kalde en bred drag crisis. Du kan godt have nogle stoffer, der måske performer rigtig godt ved en helt bestemt hastighed. Og så hvis du går enten over eller under, så performer de lige pludselig ikke så godt. Det er jo lidt farligt, især hvis du skal ud på landevejen, fordi der vil du jo, det kan godt være, at man har en eller anden gennemsnitsfart, ikke? Men din vindhastighed kan egentlig variere, din vindretning kan variere, og så kan man risikere, at det der er egentlig i et eller andet ønskescenarie er rigtig hurtigt, det er lige pludselig langsomt. Hele udstyrsdelen har jo handlet om både at være klar til de danske mesterskaber i enkeltstart, som lå i juni måned, også være klar til PostNord Danmark Rundt, som lå i august, og så samtidig også være klar til rekorderne, så der har ligesom været, kan man sige, 3 fluer med et smæk. Så først og fremmest så er det jo et resultat af både nogle vindtunneltest, der er både nogle, der har været lavet på, en såkaldt cylindertest, hvor du får du får et Reynolds-tal og en idé om, hvor den her såkaldte drag crisis er for de enkelte stoffer. Og så er det jo en lang række praksistest. Der har jo været altså en stribe af test på cykelbanen, men også test ude ude på landevejen. Den viden, vi opnår, vil være en del af et rekordforsøg, som det her og de andre rekordforsøg, vi også har været en del af. Jamen, den viden, det smitter af på alle de produkter, som I som brugere også kan købe. Ideen med at slå de danske rekorder startede faktisk tilbage i 2020, da der ikke var så mange cykelløb på grund af corona. Og så endte det jo med, at vi kom i gang med at køre cykelløb, og det ene løb tog det andet, og så blev det lidt udskudt. Men så her i vinters, der blev jeg enig med mig selv om, at nu skulle det være. Det særlige ved de 2 rekorder, det var jo, at de begge 2, kan man sige, havde en del år på banen. Og med de hastigheder, der er blevet kørt, så vidner det også om, at det har været nogle store præstationer. Brian Holm med næsten 49 timer på 10 km tilbage i 82, det er med hurtigt. Og Frank Hylgaard har kørt lige over 46 på 30 tilbage i starten 0'erne. Det er også hurtigt. Så det var 2
store præstationer på det udstyr, der har været tilgængeligt for de 2 rekordholdere. Dagen starter med, at jeg vågner på Pindhus i Glyngøre, hvor jeg har sovet fra natten inden, og så får jeg en hurtig morgenmad bestående af hvide ris. Det er et meget, meget trist måltid, men til gengæld rigtig effektivt. Og så lige en kop kaffe, og så ellers ud til Calvex, som er den virksomhed, der står bag Kodokvik og hovedsponsor på holdet, som havde været så venlig at låne hovedkvarteret ud til selve dagen. Og der får vi ligesom rigget til, og jeg får varmet op og kører ud til første rekordforsøg og starter på det lidt over 10. Kør! Sådan. Der skal vi champagne. Fandt det godt der. Ja, det er sgu fedt. Jeg skulle ikke lige regne med at få den under 11, men det er sgu meget fedt at have kørt under 11 på 10 km. Ja, 10, 57, 42 hører vi. Hvad betyder det for dig at have slået rekorden? Jamen, det er sindssygt fedt, og det er også fedt at slå den med, kan man sige, en komfortabel margin, så det i hvert fald ikke bliver let for de næste, der skal prøve. Og man kan sige, der er mødt mange mennesker op. Vi har dommervogn i gang, vi har 15-20 hjælpere i gang fra morgen til aften. Så det er også fedt, når de bruger så meget tid på det, så kan jeg give lidt igen. 22 TSS på 11 minutter. Det er 2 per kilometer. Stærk move. Sæt, mand. Det her, det er cyklen, jeg brugt til rekordforsøget på 10 og 30 km. Jamen det her, det er rekordcyklen, som den så ud, da jeg stod de 2 danske rekorder. Allerforrest et cockpit for watch-up, og den er selvfølgelig sat op efter UCI's regler. Det er nemlig et af kravene for at slå en dansk rekord. Så har vi 3 forhjul og pladehjul, og vi har en one-bar klinge. Fuld Shimano 12-speed gruppe. Så gearingen hedder 62-11 bagpå som det største, og 62-30 som det mindste. Ceramic Speed bagskifter og Ceramic Speed optimeret kæde, og faktisk også en crankbox. Og så har vi de her Evo-pedaler fra Speedplay. Og rammen selvfølgelig, det er en Trek Speed Concept, også i TT-versionen. Forsøg 2 var måske ikke helt optimalt, fordi det regnede. Det vidste vi faktisk godt. Men det er et krav, når man slår rekorder, at man skal have antidopingkontrol, og der er ligesom en del af det, at når man bestiller en dopingkontrol, så skal man også angive et tidspunkt for, hvornår de skal komme. Så vi var lidt låst på, at forsøg 2 skulle ligge kl. 20, for det var det, vi havde meldt ind til Antidoping Danmark. Og så kunne vi godt se ellers på vejrudsigten, det havde været optimalt at køre det lidt tidligere, men det var ligesom et lod af det, der er ved at slå en officiel rekord, at der kan være lidt ting, man ikke selv kan være herover. Så forsøg 2 blev desværre kørt i et lidt dårligere forhold, end det kunne være. Men til gengæld så havde vi meget, meget tæt på optimale forhold til 10'eren tidligere. Torben og Kjeld, hvis I får sat ind, lytter på radioen, så starter vi lige straks. Du kommer lidt til venstre. 5, 4, 3, 2, 1. Kør! Det er okay, det der. Vildt. Sådan. Jeg kan godt mærke, at
benene de var en lille smule brugt nu her. Selvom det kun var 10 i formiddag, så er det fuld gas hele vejen. Så der var lige lidt gammelsyre, der skulle trædes ud i starten, men det blev sådan okay hen ad vejen, men det gjorde sgu ondt hele vejen. Jeg sidder her med min telefon og vil lige prøve at gå lidt igennem de 2 rekordforsøg, sådan rent datamæssigt. Hvis vi starter med 10'eren, så kan vi se 457 watt i gennemsnit. Tiden står som 11.03. Det er ikke helt den officielle tid, men det skyldes, at jeg startede min Garmin en lille smule før, så jeg skulle starte med det. På dagen var der rimelig meget modvind ud af faktisk. Eller ikke meget, men en smule, og det gik en lille smule opad, så jeg prioriterede at køre hårdt ud af, som vi også kan se, 476 watt, så den fik lige en over nakken ud af, og så vidste jeg, at jeg ville blive båret en lille smule hjem på grund af medvinden, og på grund af, at det faldt en smule. Så som vi kan se også lidt lavere watt hjem af, men til gengæld kører jeg også en smule hurtigere hjem. Så havde jeg lige en nedvarmning, og jeg havde en opvarmning, som filerne er på her, og så havde jeg 30 km forsøget. Og der er lidt galt med pulsmåleren, det er derfor, at det lige lavede sådan et dyk i starten, men hvis vi sådan zoomer på kortet, kan jeg faktisk se, at det var lidt en teknisk start på 30'eren. Jeg startede med at køre ud af en lidt større vej, og så ind på faktisk en cykelsti, og så kom jeg ind på flyvej, hvor jeg også havde kørt det andet forsøg, og kørt derfra. Og stykket ud på 30'eren, det var blæst en del op om aftenen. Så hvis vi lige skal have hele stykket med her, nu får vi lidt for lidt med. Men hele stykket cirka, der kører jeg omkring 50 timer ud af. Og kører sådan noget 415-20 watt i snit. Jeg valgte bevidst at køre rimelig hårdt ud af, for jeg vidste, at der var kommet meget mere vind, så jeg kom til at flyve lidt hjemad. Og så stykket hjemad, der kører jeg, som vi kan se, næsten 4 timer hurtigere. Så der skete der så. Det var en god disposition at fyre den af ud af, og så blev båret lidt hjemad. Hvad med rekorder? Har du andre i kikkerten, du skal have slået? Nu har jeg fået smag for det, så det er rart, vi skal prøve at kigge lidt på, om vi skal finde nogle flere. Der er jo både en 50 og en 100, det er måske lige langt nok, men der er også en timerekord på banen, der kunne være meget sjovt at prøve på et tidspunkt.